han kunne høre, at der var potentiale i de ting, jeg kunne finde ud af, altså uden at jeg skal blæse for meget i min egen trompet, men altså han manglede måske de her skills på guitar og klaver, og ja, og så synger han ikke sådan rigtigt. Og så han sådan set bare, at det skal vi sgu da gøre, mand. Det skal vi da gøre, ikke? Her på Sydfyn er der masser af musikalske talenter, og nu har jeg fornøjelsen af at byde endnu en af dem velkommen i studiet. Det er Nikolaj Barclin. Godmorgen og velkommen til. Tusind tak. Godmorgen, Danny. Og det var faktisk lidt et multitalent, fordi udover at du gør dig i musikkens verden, så designer du også digitale koncepter og formater og har været rundt omkring. Ja, jeg gør mit bedste. Og så taler du flydende hollandsk? Ja, dat kan ik ook doen. Ik kan door de hele dag Nederlands praten. Det er sjovt, når jeg er uddannet, ikke? Så når jeg hører nogen, der taler hollandsk, fordi tonen og melodien er jo ligesom dansk, så man tænker, gud, der er nogle danskere. Præcis. Og når man så hører det efter, så forstår man jo ikke en bjælle alligevel. De første af mine 2 år i Holland blev egentlig brugt på at komme ud af forvirringen fra, at nej, men det er altså ikke dansk, der lyder fuldstændig gagak. Det er altså et andet sprog. Altså, der er nogle udlændinge, der når de hører dansk, synes det lyder som om, vi hele tiden rømmer os på den, men det er jo endnu værre med det hollandske. My god, specielt i den nordlige del af Holland, helt bestemt. Ja. For der har de en meget guttural udtalelse, der kommer ned fra halsen af. Ja. Hver gang der kommer et G, så er det som om man har fået popcorn galt i halsen eller sådan noget, ikke? Og grunden til, at vi starter med dit ophold i dine år i Holland, det er jo fordi, det er jo faktisk der, at kimen til succesen blev lagt. Absolut, helt sikkert. Det må man sige. Jeg var så heldig at blive inviteret til en trial day på Abbey Road Institute, som ligger i Amsterdam. Abbey Road Institute, det er faktisk et form for universitet, der er blevet oprettet af Abbey Road, som er det sted, hvor Pink Floyd og Beatles, de producerede deres albums i London, ikke? Og de har oprettet sådan et universitet, hvor de oplærer producer efter deres metoder, så godt som de nu kan. Og der har jeg så simpelthen mødt en svensk gut, der hedder Carl Melin, inde på Abbey Road Institute i Amsterdam. Og han har så fået deres uddannelse og er rimelig dygtig til at producere, mixer og master. Og ham har jeg så simpelthen slået pjalterne sammen med det sidste 1,5 år her, og har fået 7 sange anbefalet i Karrierekanonen på Danmarks Radio siden, så det er jeg jo rigtig, rigtig glad for. Og det er noget med sådan en, som Carl normalt tager spidsen af en jetæger for at hjælpe artister med at få færdiggjort deres materiale. Men I er blevet venner, så han sagt, prøv at høre, du har jo ikke spidsen af en jet med. Ja, skal vi ikke bare komme i gang? Jo, lige præcis. Altså han kunne høre, at der var potentiale i de ting, jeg kunne finde ud af, altså uden at jeg skal blæse for meget i min egen trompet. Men altså han manglede måske de her skills på guitar og klaver, og så synger han ikke sådan rigtigt. Og så han sådan set bare, at det skal vi sgu da gøre, mand. Det skal vi da gøre, ikke? Og så behøver jeg ikke at tage spidsen af en jetjager for det. Og det var jeg jo også glad for, kan man sige, ikke? Og vi skal lytte til det seneste track fra jeres hånd om et øjeblik, men inden da er der lige LOC og Milkshake. Se mig glide ind i din DM's. Klokken er blevet 11:11, og her til morgen har jeg hyggeligt besøg i studiet af Nikolaj Barclin, der efter mange år i udlandet er kommet tilbage igen. Og med base her i det sydfynske, producerer musik og gør det rigtig fint. Du har fået 7 af dine sange anbefalet til Karrierekanonen, som jo også er sådan en cadeau. Det er samme sted, som blandt andet hjalp vores lokale musikalske helte fra Patina videre i verden. Det er jo sådan et intereuropæisk projekt, det her, fordi gruppen, du har, altså duoen, du laver det her med, det er jo en hollænder. Det hedder Nick and Jerry. Nick and Jerry, ja. Og den anden halvdel er jeg selvfølgelig Nick, fordi jeg hedder Nikolaj. Ja. Men den anden halvdel, Jerry, det er Gerry van der Laan, som er min musikalske partner, som jeg startede mit pladeselskab Dam Records med i Amsterdam, som er det label, jeg udgiver alle sangene fra. Og han bor stadig i Amsterdam, så vi har, som du selv siger, et intereuropæisk samarbejde rent af stablen, ja. Jeg er altså meget fascineret af det der hollandske, du kan. Altså, tak skal du have. Vil du kunne sige, vi er i gang med morgenradioen på Diablo? We zijn net aan de slag met morgenradio in Svendborg. Op Radio Diablo. Var du god, det er meget fascinerende. Vi skal lytte til sangen Nick and Jerry og Stuck Inside These Walls. Hvad handler den om? Jamen, den handler simpelthen om, at vi følte os sgu lidt indlukket i alt det her pandemi, altså som de fleste mennesker i hele verden nok har gjort. Og så føler man jo samtidig den her udlængsel. Man vil gerne ud og se nogle nye mennesker og nye ansigter, og så handler den egentlig også bare om kærlighed, ikke? Altså man ikke kan nå ud til den, man gerne vil række ud til, ikke? Og
Det her med at udgive musik med sine inderste tanker, altså hvad tænker du om det? Det her med, at det er jo også, vi får lov at kigge ind i knolden på dig. Ja, altså det var meget grænseoverskridende til at starte med, ikke? Fordi jeg har sgu aldrig rigtig været åben omkring mine følelser. Så det her, men på den anden side var det her så også den eneste måde, jeg faktisk kunne gøre det på i sidste ende. Og det var egentlig en nødvendighed, fandt jeg ud af. Altså det er derfor, jeg har fået det så meget bedre i løbet af de sidste 2 år. Så det er også en måde at ventilere på, det her med at udgive musik? Helt bestemt. Helt bestemt. Jamen så lad os lytte til nummeret Nick and Jerry og Stuck Inside These Walls. Tusind tak, fordi du kom og fortalte mere, og jeg kan høre, at der er masser i vente. Vi glæder os til at se dig med de næste projekter. Selv tak. Og her er den så. Nick and Jerry, det er Diablo-premiere på Stuck Inside These Walls. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.